Hello, my name is Kenzo. Hello, Kenzo. Faldt den der ting ned? Det er lige sørget. Ja. Så skriver jeg bare undertekster på. Ja, det skal vi ikke bruge. Nej. Sådan der. Det er sådan. Sådan der. Godt sige. Den er tom. Må jeg skræmme min fod af? Det var sjovt. Ja, ja. Ja. Jeg fik hele tiden splint i fingeren. Gør du det? Ja. Prøv at se her. Det der, hvor det lige... Det er jo min tur. Ja. Nu er det mig. Jo, det er blevet rigtigt. Ja, jeg lavede den helt rigtigt. High five. Sådan der. Sådan. Jeg er stærk. Ja, det er du. Og så smid den ned Skal vi i. se, om den passer, eller om vi skal til at save i den. Den passer ikke. Vi skal save her. Passer den slet ikke? Nej. Jo, se. Ah. Fordi det der med fingrene. Den er på fingrene, ja. Det virker. Det virker. Men så skal vi også... det er klistermærke, jeg har på. Fordi så er jeg til salg. Må jeg se? Ja. Men man kan ikke se, hvor meget den koster. Far. Hvor er mor? Ja. Yeah. Hvad for noget? Skruemaskinen, hvad du laver til? Og se! Det er ikke en kæledyr. Det var den der. Nej! Ræv. Se, det er dem her. Hvad? Far, luk lem! Ja, pas på hovedet. Ja, nej, det var det. Sådan der, boys. Kig. Jeg har sådan en fin håndtag, der du kan hive i. Lave mine fingre. Sådan der. Så når du skal åbne den. Er det ikke nemt at åbne nu? Jo, så er det åbnet. Det er kulat. Ja.
her til stregen. Kan du se stregen? Ja. Alexa. Du kan ikke filme det der. Jeg ramte de siden af. Også dig, Kjelse. Jeg skal videre, hvad? Er det? Jeg skal videre. Det var også godt skarpe min. Mhm. Ja. Sådan her. Jeg laver en af hver. Ej, jeg laver dem begge to sådan her. Og hun er min. Du var lige... Værsgo. Er det min?